Hej alle sammen og velkommen til denne video på RNC. Jeg kunne have kaldt den her video for saftevand med Lord the Question, men jeg tror ikke folk vil tage mig seriøst mere. I dag der skal vi snakke om pinlige og sjove historier fra skoletiden. Jeg hader psykologi, mest fordi jeg indser mere og mere, hvor meget psykopat jeg er. Her for et par uger siden i psykologi, der havde vi noget om illusioner. Læreren finder sådan et billede frem, hvor man kan se to ting. Hvad ser du på billedet, Christian? Jeg ser to mennesker. Faktisk så kunne jeg se to mennesker, der havde gang i den. Det er ikke særlig fedt, når man sidder og bliver helt rød i hovedet. Og når læreren også kan se det. Ja, to mennesker, det er rigtigt, Christian. Kan du uddybe billedet mere? Altså, det er en mand og en dame. Hvordan kan du blandt andet se, at det er en dame, Christian? Lige der havde jeg virkelig bare lyst til at pakke mine ting og gå. Hold kæft, det var forfærdeligt. Nej. Jeg kan se det på grund af hendes former. Du kan sgu da se det på grund af hendes patter, Christian. Og så er der selvfølgelig lige en anden elev, der rækker hånden op. Hej lærer, jeg kan se nogle delfiner. Ja, selvfølgelig kan du se nogle delfiner. Hvorfor så jeg dem ikke? Du får kun øje på patterne, Christian. Den næste historie går på, at når min lærer keder sig, så kan hun finde på nogle virkelig sjove lege. Hun satte to over for hinanden, og så skulle den ene stå sådan her, og så skulle den anden stå sådan her. Og så skulle den ene person sådan prøve at pege ind på den andens person hånd, hvor den anden skulle prøve at fange fingeren. Prøv lige at forestille jer det, at man bare står sådan og peger på en anden person, man nærmest ikke kender. Jeg fandt vist dine fingre! Ja, det er virkelig sjovt det her. Hvem fanden opfinder sådan noget her? Vi havde også en ballonleg på et tidspunkt. Ja, elever, der er 25, har åbenbart stadigvæk ballonleje i deres klassetimer. Da lejen så var over, der skulle vi jo så af med ballonerne, og der vælger læreren så at hoppe på alle de 20 balloner, vi havde blæst op. Vores dør blev fyldt op med elever, der kom ind og tænkte, hvad fanden sker der herinde? Der var nogen, der troede, der var massakre på skolen. Tilbage i folkeskolen, der var vi ude overnat i en spejderhytte engang. Så var der det her reb, der var bundet fast i et træ, man kunne svinge i. Det var mega hygge med vennerne, lige indtil det blev min tur. Hovedet først, lige ned i jorden. Man ligger bare der med hovedet ned i orme og hundelort, og jeg ved fandme ikke hvad, og alle vennerne står og bare griner af dig. Not very nice. I folkeskolen, der plejede vi at elske vores biologilærer. Ikke fordi nogen af os gav en fuck for biologi, men fordi hver gang han tog et fjernsyn med ind for, at vi kunne se film, så faldt han altid i søvn. Og det gav os chancen for at liste os ud og så tage hjem. Man kunne tydeligt se, at han elskede sit arbejde. I dag, der skal vi se en film om fugle. Så mange år på skoleseminariet for at ligge og sove. Her for nyligt op på Mørkentik i Viborg, hvor jeg går nu, der skulle vi også høre de tre brugebruse-historien. Igen, nogen af os er 25 år. De tre brugebruse er meget vigtigt for undervisningen. Man ved, at en lærer er løbet tør for idéer, når han vælger at læse de tre brugebruse op. Hvad laver man egentlig på et skoleseminarie, når de fleste af dem vælger at lave ballonleje, læse de tre brugebruse op, lægger sig til at sove og opfinder en eller anden leje, hvor man skal sidde og pege af en anden person, som skal fange sine fingre? Jeg burde have været lærer, fordi det der er i det mindste noget, min IQ er ret til. Der var også en gang, hvor kemieeleverne havde lavet hjemmelavede stjernekastere. Så var det så bare, at der skete lidt ravage, og den kast, de havde stjernekasterne i, den brød så i brand. Og det gjorde så, at alarm gik i gang, og så kom brandfolket. Og de går sådan rundt. Hvor fanden i helvede er ilden, han? Hvor fanden i helvede er ilden, han? Så må skoleinspektøren komme ned og sige, vi legede med stjernekastere, sorry. Nå, det var lige de sjove og pinlige historier, jeg havde på skoletiden. Nu vil jeg til at læse jeres historier op. Jeg har da ikke vidst, man kunne skrive sin egen sjove historie fra skolen, så havde jeg skrevet en status ind på min Facebook, og min Facebook er linket nede i beskrivelsen, hvis I gerne vil følge den. Der er min Instagram også. Jeg spillede engang fodbold i klassen. Jeg skulle prøve at ramme ned i skraldespanden. Skraldespanden stod tæt på døren til klasselokalet. I det jeg skød, kom min lærer ind ad døren, og jeg ramte hende lige i maven. Hun fik en mavepust, og jeg fik en tur op til inspektøren. Vi var på udflugt til et musikhus, hvor en af mine venner faldt i søvn. Jeg kan da godt forstå, at han faldt. Så hvis det var sådan noget musik her. Men hvis det var sådan noget musik her. Skød en bold i hovedet på min klasselærer, og han sagde, at jeg var en kæmpe idiot. Jeg havde en ven, boldmongol, som engang kom til at svinge et bat lige op i tåen på min idrætslærer. Så fremover, hver gang vi spillede rundbold eller baseball, der vil den der kø bag ham bare altid dukke sig, fordi man aldrig vidste, hvor fanden han ville svinge battet hen. Det er både godt og skidt for ham, fordi han kan bare stå sådan, du ved. Magt. Eller han kunne stå sådan her. Sataner. Jeg vil nok bare have gjort sådan her. Min klasselærer havde glemt os, så vi fik fri fra skole. Jamen ved du hvad, hvis det var så nemt, det gør. Hvorfor sker det aldrig for mig? For helvede. Blev meldt til politiet for at køre på sækbord. Det kunne nu være sjovt, at de kørte efter dig, du bare kørte væk fra dem. I fatter mig aldrig. Og så kommer de bare gående op ved siden af dig. Where do you think you're going, bitch? Har I forresten set politimænd på cykler? Hvor barnligt lyder det ikke lige, når man vil signalere, at man er efter en? Så er der nede i kurven, du. Så er der en fra min kæreste. Mush.
Jeg kom ved et uheld til at skrive om prut i skolen, hvorefter min veninde gik rundt og snusede folk i røven. Excuse me? For at finde ud af, hvem det var. Da hun kom til mig, fandt hun så ud af det og sagde: Elise, det er dig! Hvorefter jeg så sagde: nej, det er ikke mig. Og bare så helt mundlam efter. Ah, er du sikker på, det ikke var dig, hva'? Venlig. Så der var en pige, der gik op og snuste i røvhullet på dig. That's nasty. Det var alt, jeg havde for i dag, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at give videoen et like. I må gerne dele den med en ven, og selvfølgelig også kommentere, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Jeg håber virkelig, det gav et godt grin, og tusind tak, fordi I så med. I må have en fortsat god dag. Hej hej. Jeg fik forresten skaffet mig en softbox. Så nu begynder jeg bare at se mega fabulous ud. Nej, hvor er det sjovt. Ja, du hygger dig, hva'? Bare vent til, du er smart forkert.